Er du egentlig sådan, altså interesseret i fjernvarme? Ja. Men det er da for vildt, ikke? Tænker, at man kan bruge alle former for grøn energi. Altså både solen og vinden og selv spildevandsanlæg til at producere varme. Ja, og affald. Ja, og varme fra jordens indre geotermi. Ja. Mm-hmm.